du har bremserne heroppe, ja. Og du ikke har nogen gear, du skal tænke på. Ja. Så det er jo noget, alle kan komme ud og køre. Velkommen til jer. Tak. Hvad skal du i dag? Vi er på fedt. Ja. Jeg sidder på sådan en elcrossmaskine her. Ja. Så den skal vi ud og køre på. Eller den skal jeg ud og køre på i hvert fald. Ja. Ja. Har du prøvet det før? Jeg har ikke prøvet sådan en slags crossmaskine før. Nej. Nej. Så jeg har prøvet en almindelig crossmaskine på benzin. Hvad er dine forventninger til det? Jeg har en forventning om, at den er kvik. Jeg har en forventning om, at den er lige så kvik som en på benzin. Men at der er ikke så meget, det er ikke så kompliceret. Fordi det er bare at dreje på håndtaget, har jeg fået at vide. Ja. Og du har allerede fundet ud af, at det der er et stort nemmere moment i at køre elcross, det er jo, at du har bremserne heroppe. Ja. Og du ikke har nogen gear, du skal tænke på. Ja. Så det er jo noget, alle kan komme ud og køre. Ret hurtigt. Og det virker meget nemt. Ja. Det er fedt. Var det fedt? Det er mega fedt. Har du fået pulsen op? Jeg har fået pulsen op. Det er rigtig godt. Du har kun stien foran dig, som betyder noget. Og hvor hurtigt man kan komme frem på den. Balancen. Det er super godt. Og vi må ikke løbe støvlen eller noget? Jo, lige. Ja, hvad så, Jakob? Nu har du været ude og prøve sådan en KTM elcrosser. Hvor nemt var det så for dig? Ja, det er virkelig nemt. Det må man sige. Der var ingen gear på. Det er jo som at køre med automatgear. Ja. Så det er jo virkelig bare at sætte sig op og give den gas. Fedt. Meget, meget nemt. Ja. Og hvor bremser man så hen? Det er jo her, ude på håndtagen her, bremsehåndtagen. Så ingen kobling, ingen fodbremse. Det hele foregår heroppe på styret, så man kan holde sin fødder på fodhjulet, uden at skulle overveje at skifte gear og bremse og alle de her ting. Så, okay. Så det er meget nemt. Ja. Ja, fedt. Hvad synes du om området hernede på fødder? At prøve det? At køre det er første gang, jeg er hernede. Jeg må sige, at det er jo super varieret og lækkert at køre på. Og nu har vi jo også været heldige med vejr, og det har været en fantastisk dag. Det har været super godt. Fedt. Hvad tager du med herfra i dag? Hvad har du sådan lært specifikt på i dag? Jamen, jeg har i hvert fald sådan helt konkret kan jeg sige, at jeg er blevet bedre til at stå op. Og jeg er blevet bedre til at kan man sige, få skuldrene frem, eller albuerne frem, og stå op og have noget kontrol. Og det her med at kunne klemme om cyklen med benene, så det har jeg virkelig fået øvet af. Okay. Og jeg tror ikke, jeg har stået så meget op på en krone, som jeg gjorde i dag. Så det er rigtig fint. Ja. Jamen, det så også godt ud, og du kører stærkt. Tak. Tak for det. Ja, det er godt.